Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg vil fortælle dig, hvordan du bruger Safe Drive ude i trafikken. Vi har overført det bedste fra vores første safe. Det vil sige, at Safe Drive er let at bruge med få tryk og automatisk opstart. Safe Drive starter automatisk, når den er i kontakt med appen SafeLink. I mørke vil displayet automatisk lyse op med et behageligt lys. Safe Drive har op til 350 køretimer per opladning. En fuld opladning tager 8 timer. Safe Drive kan kobles op til flere telefoner, så I kan sagtens være flere brugere om samme enhed. Safe Drive kan lige nu give dig 4 typer alarmer. Fartkontrol, ukendt fare, bil i nødsporet, kø, og desuden har Safe Drive en Crash Detect-funktion, som advarer dine medtrafikanter, hvis uheldet er ude og du kører galt. På den måde kan vi stoppe uheldet i at eskalere. Når du kører, og der ikke er fartkontroller og fare på vejen foran dig, vil du få vist din nuværende hastighed på displayet. Og nu skal vi se, hvordan du opretter alarmer. Er du den første, der kommer til en fartkontrol, opretter du en alarm ved at trykke en enkelt gang på den venstre knap. På den måde informerer du dine medtrafikanter om fartkontrollen. På samme måde opretter du en ukendt fare ved et enkelt tryk på den højre knap. Holder du venstre knap i bund i et par sekunder, kan du fortælle dine medtrafikanter, at der er kø. Bekræft med et enkelt tryk på knappen i midten. Det samme gør sig gældende på højre knap. Her kan du fortælle om bil i nødsporet. Bekræft med et enkelt tryk på knappen i midten. Nu skal du se, hvordan du bekræfter alarmer. Når du nærmer dig en fartkontrol, en bil i nødsporet eller en anden fare, vil Safe Drive alarmere dig med en lyd og et tilhørende ikon på displayet. Når du er lige ud for situationen, bekræfter du med et enkelt tryk på knappen i midten. Så simpel er Safe Drive. Dit fokus skal være på trafikken. Derfor har vi gjort Safe Drive ekstremt brugervenlig og meget nem at betjene. God tur!